Jeg bor i Bispeparken i Nordvest, og derfor er det i min interesse, at der sker nogle gode ting i det her område, hvor jeg bor. Jeg synes, der skal være plads til alle. Jeg synes, vi må lære alle, at forskellighed er en styrke, og at fællesskabet ikke er godt nok, før alle er med. Så derfor tror jeg, det er meget vigtigt, at vi sætter ord på det og får talt om det og får lært hinanden at kende, så vi forstår, hvem er vores naboer, og hvorfor gør I sådan, og vi gør sådan, og begge dele kan være okay. Det er også derfor, jeg bor der, fordi jeg synes, det er spændende. Der er nogle udfordringer i det. Jeg gider ikke at bo der, hvor de alle sammen mener det samme som mig i forvejen.